Du behøver ikke have været en anden. Hallo, jeg må gerne have flere. Tak. Kan vi ikke bare tage bånd om med det samme? Skide til tabel. Ej, for helvede. Det var en fed flok, jeg har pakket heroppe på. Ja. Ja, man kan også krølle båndet og sådan noget, hvis man når så langt. Åh ja. Hvor den falder af det? Mm.